Jeg har her tegnet en terning for at vise skærmkommandoerne i Inventor. De ligger herovre til højre, og den nederste af dem hedder Look At. Klikker vi på den og på en flade på en part, så vil den flade komme til at ligge plan med skærmen. Den næste hedder Free Orbit. Med den kommer der sådan en kompas-rose midt på skærmen. Tager jeg fat inden for den med musen, holder musetasten nede, vil jeg kunne dreje min part vilkårligt, ligesom jeg har lyst til. Jeg skal lige trykke Escape for at komme af med den igen. Den næste er Zoom All. Med den bliver parten tilpasset skærmen altid. Selvom jeg med rullen på min mus, hvis jeg har sådan en, kan rulle tættere på, vil jeg kunne komme tilbage med Zoom All. Eller hvis jeg ruller længere væk, vil jeg også hele tiden kunne tilpasse parten til skærmens størrelse. Der ligger 4 andre zoom-kommandoer herinde under. Vi skal lige prøve Zoom Window. Hvis jeg er interesseret i at komme meget tæt på en detalje, kan jeg lave et vindue hurtigt rundt om, og det bliver mit nye skærmbillede. Jeg vælger Zoom All igen. Det næste er panorering. Klikker jeg på den, vil jeg kunne tage fat med musen, holde musetasten nede og panorere, flytte min part rundt på skærmen. Endelig er der en terning, eller en kube er det tegnet øverst til højre. Klikker jeg på fladerne på den, vil min part tilrette sig, og ligesådan vil den dreje rundt med pilen her. Den kan også dreje rundt, vendes den anden vej og tilbage igen. Tager jeg fat i, eller klikker på hjørnerne, vil min part flytte sig tilsvarende. Og lige sådan en kant kan jeg få til at lægge frem i billedet ved at klikke på kanterne. Endelig er der Home, som altid vil komme tilbage til udgangspositionen. Den vil blive omtalt nærmere senere. Det er en rigtig god kommando.